Hej og glædelig 15. december. Hvor er det dejligt at se jer igen. Særligt den 15. december, hvilket betyder, at der er kun 5 dage til, at vi når i 20'erne, og så er det snart juleaften. Og det er simpelthen forstået, den her december er fløjet afsted. Men vi skal nyde det, som jeg siger. Men ja, så vil jeg bare lige starte med at åbne julekalender her, og vi starter jo som sædvanligt med den her smykke julekalender. Og vi skal finde nummer 15. Den her. Jeg har den til at være helt rejsebøger. Det er sådan, jeg har lige fået lavet min julenegle. Jeg har også til at vise jer, hvor det søger. Det er fedt. De her hjerteører har de altså helt søde, man har. Det er sådan nogle hændeører, som er små. Der er hjerter på, og de er altså vildt søde, der med. Ja, sådan kan man have på i morgen, tror jeg. Ja, men det er lidt farve, der er det nok i kameraet. Og det er lige sådan en negle her. Julenegle. Spændende, om vi holder til hele aftenen, tror jeg på i værnerne. Det får se. Nå, det vender kameraet. Og her. Så vil vi finde nummer 15. Og her. Det er en stjerne. Jeg synes, at den er vundet, eller den har vundet. Jeg kan faktisk huske, at det her er min trøje eller andet. Det synes jeg er lidt tit. Nej, det er mit anden stjerne. Så. Nu mangler faktisk bare en stjerne på den 50 kroner. Det er da meget fedt. Ja. Så nu skal vi hæppe på den her. Og vi kan hæppe på, stjerner. Vi kan hæppe på misteltræ. Og vi tager stoppet hæppe på sødesød. Men det er jeg på det hæppe på. Det er nogle andre, som finder der. Ja. Og så tager det faktisk ud af, at den får nye juletræer. Plus, hvis man trækker en af dem her, det her felt, det er det der bonusspil, så bliver det nemlig 100%. Vi får, hvis man får det her symbol, det er det her bonusspil, så har vi 100%. Så ja, så det er altså meget fedt. Og nu skal vi åbne den til siden. Den her. Og den nummer 15 er som om. Den her. Den er med. Her er der bare nogle ulve. Og åbne. Er der en mand med nogle ulve. Og spændende, når man skal i dagens episode. Ja. Det var valgte ja. Så fik jeg åbnet alle julekalenderne. Og ja, nu skal vi tænde for den her. Så det gør vi. Det gør vi lige. 2 sekunder. Så har vi det. Det er faktisk.
Zaten her şeyi yapıyorsunuz. Jeg ved ikke, om du fortæller det lidt, men altså, det er noget 5. Jeg finder på en rejse, så den er på sød. Så ja, lidt af det, jeg er sammen med det her. Nu er det for sødt. Jeg har lavet det. Jeg har lavet det år. Det er virkelig lidt for sødt. Ja, men så kan jeg tage det. Nå, men så var det det, jeg ville sætte mig bag det her fine juletræ her. Jeg synes, det var lidt hyggeligt at afslutte med. Men ja, men så var det jo faktisk det, at 15. december faktisk er slut for i dag. Så meget sæt videre. Men ja, og så må jeg have en dejlig 15. december aften. Eller dag, eller hvornår vi sætter den her video. Men ja, så ses vi denne morgen til den 16. december. Hej hej.